Han er hverken 40, fed eller færdig, men med sine 34 år er Peter Graulund blandt de ældste spillere på AGF's første hold. Og det er en rolle, han trives rigtig godt i. Jeg ved godt i fodboldverden, når man er 34 år, så er man ved at være i efteråret, og bladene er egentlig begyndt at falde så småt af. Så det har jeg det ganske fint med. Peter Graulund begyndte sin professionelle karriere i Vejle Boldklub, som han i 1995 hjalp op i Superligaen med en række vigtige scoringer. Siden da har Graulund spillet for Brøndby, den tyske klub Bochum og svenske Helsingborg. Graulund har også været udlejet til AGF, og siden 2006 har han været fastmand blandt de hvide. Et sted Graulund føler sig godt hjemme her i sit livs fodbold efterår. Jamen det er her, jeg har glæden. Det er her, jeg føler mig tilpas. Det er den her hverdag, jeg kender, og det er her, jeg føler, at jeg er i mit rette element. Så for mig vil det være rigtig svært at se mig i andre omgivelser. Respekten for Peter Graulund er stor, både udenfor og på banen, hvor de yngre medspillere sætter pris på hans erfaring. Jamen, nu har jeg også været så heldig at spille sammen med ham nogle gange i angrebet sidste år, i hvert fald også et par gange i år, så det er altid dejligt at have en derinde, som har spillet i gamet i mange år, og lige kan vejlede ind på banen og sige noget, også bare til daglig, altså på træningsbanen, så det er altid godt at have nogen, der har prøvet det i mange år, som man kan læne sig lidt op af. Hos trænerteamet i AGF scorer man ikke automatisk point, bare fordi man har erfaring, men der er ingen tvivl om, at ældre spillere har en ro, der kan være til gavn for hele holdet. Altså, han kan bidrage med, at unge spillere kan se ham som en spiller, der har ro, og for hvem det gælder om at vinde, om ikke for enhver pris, så næsten. Men også, at der er et perspektiv, altså at det ikke er jordens undergang, hvis man taber. Man kommer jo ud for opture og nedture, og det er klart, når man har en nedtur, så kan den være svær at håndtere. Men har man oplevet den flere gange, jamen, så ved man også godt, hvad det kræves for at komme hurtigt igennem dem. Så erfaring og rutine, det spiller meget ind. Peter Graulund har kone og to små børn. Han ved ikke, hvor længe han fortsætter med fodbolden, men han ved i dag bedre end nogensinde, at et godt team trækker på både unge og ældre kræfter. Et rigtig sund mix med unge som gammel, forskellige mentaliteter, jamen det er det, der er med til at skabe helhed.